Hold op. Hold da op, Steffen. Du har mange hovedord om. Har jeg det? Ja. Og er det rigtigt? Du har så vidunderlige øjne. Er det rigtigt? De er så fyldt med sjæl, de er. Hold da op. Wow, hej. Du er meget firkantet, Rasmus. Det er du også. Hvordan kan det være? Hvor er vi nu henne? Hvad? Steffen, har du nu puttet noget af min kaffe igen? Jeg drikker ikke kaffe. Har du puttet noget af min cola igen? Hej. Hej og velkommen til mere Minecraft. Velkommen. Og det er første gang, eller det er anden gang vi optager, så nu har vi jo uploadet alle de første 9 eller 8 afsnit og set alle jeres kommentarer, og I virker da meget glade for den her serie da. Ja. Og mange af jer vil også gerne være med. Det var også meningen, vi ville have en med i dag, som hed Mads, men desværre så var han ikke online, da vi skulle optage, så han må komme med næste gang, hvis han kan være der til tiden der, eller noget. Vi aftalte ikke noget mere om. Nej. Han vidste godt, at han kunne komme med at være med. Men ja. Det var lidt trist. Men så må vi prøve igen en anden gang. Ja, men der var i hvert fald én kommentar, som spurgte, om vi ikke kunne bruge mods eller sådan noget. Og jeg har allerede installeret 2 mods, så nu behøver vi ikke flere. Det er allerede nu, så. Som I kan se derop, okay, den er væk der. Op i mit højre hjørne, der har jeg Race Minimap, som I har set fra nogle YouTuber måske. Og så har jeg også, som I så i introen. Steffen, hvor fanden er du henne? Jeg er lige nede i gråt. Er du lige nede i gråt? Ja. Men ja. Den anden mod her, det er sådan her zoom her. Så jeg kan simpelthen zoome ind på alle mulige sjove steder. Det har I måske også set med nogle YouTubere. Men det er sådan set det eneste, du mods, jeg har fået installeret sådan med det samme. Jeg er ikke en, der er vant til mods, og jeg er ærligt talt bange for at installere mods, men de her var 2 simple mods, som man behøver ikke installere det på selve serveren, så de virker jo bare med det samme. Det er jo godt. Og det her minimap, det ser jo totalt fedt ud. Man må i hvert fald sige over vores sted. Steffen kan ikke lige se det nu, han har ikke installeret modsene. Det må jeg komme og gøre for ham på et tidspunkt. Ja, det bliver nødt til at hjælpe med, tror jeg. Han må se optagelserne, og det er vi er færdige med det. Men det er jo lidt anderledes nu, fordi sidste gang vi optog, det var jo, hvor det var, vi sad i et og samme rum. Ja, og nu sidder vi så og snakker på Skype. Ja, nu sidder vi der for sig. Der er vores små hundebasser. Den ene knur, din hund knurrer stadig af mig. Hvor fanden er den anden ko henne? Steffen, der mangler en ko. Ej, hvor er den blevet af? Har du spist den, Rasmus? Jeg har ikke gjort noget. Jeg tror, vores hunde har spist den. Nej, mens vi var væk. Det tror jeg, ellers må det være lige, da vi smuttede. Nå. No. Jeg zoomer meget ind på vores hunde her. Jeg er ret bange for, at når du får din hund i gang, så begynder den at angribe mig. Nå ja, prøv lige vent. Ja, jeg kommer lige hen til dig så. Fordi det kan vi da ikke have. Jamen jeg er ret sikker på, at snart du slipper den løs, angriber den mig. Hvad skal jeg så gøre? Det ved jeg faktisk ærligt talt ikke. Jeg tror, den er nødt til at dræbe mig. Men jeg mangler i hvert fald mad her. Men hvad nu, hvis jeg går ned til hunde? Nu? Altså, min angriber ikke dig, fordi den har jo dræbt dig. Nå ja, den har dræbt. Nå, det er din lille kalle, Basse! Men den voksne er væk. Hvorfor lægger det så bare for mig lige nu? Hold op. Det lægger ikke rigtigt for mig. Min computer larmer bare helt fuldstændig sindssygt. Det gør min også. Jeg tror, jeg skal ændre min render distance. Hvor fanden gør du det hen i den her mod her? Ja, det er jo det, Rasmus. Det var noget helt smart noget, det her. Hold op. Jeg var lige rej for, at jeg ikke havde nogle sticks. Short. Så må jeg sætte den til short her. Det var bare noget nyt ved den. Nå, det er fordi, det er gravel fucking lort. Jeg troede, det var... Den her mod går mig også ind og ændre på måderne, man sætter det her på. Så det er meget fedt. Nu var den på short, så skulle den i hvert fald ikke lagge lige så meget. Okay, jeg skulle... Mangler jeg ikke at få en kylling med? Der er lagt 2 æg i hvert fald. Der var ingen kylling ud af dem. Så hvad vil vi opnå i dag, Steffen? Vi vil... Det ved jeg faktisk ikke. Skal vi videre, eller hvad? Jamen, jeg synes bare, at vi skal tage ting, som de kommer jo. Ja, det var faktisk en meget god idé, Rasmus. Måske undgå at optage lige så meget i dag, så at vi kan komme i gang med nogle afsnit sammen med andre. Hvad? Måske sådan ikke optage alt for meget i dag, så vi kan komme i gang med at optage afsnit med andre. Ja, det er nemlig rigtigt. Skal jeg ikke lige tage de her æg, og så lige smadre dem ud i...
Jo, det må du. Ja, det kan jeg. Ja. Ja, det kan jeg. Ja, det kan jeg. Jeg snyder lige med de her ting, vi har plantet, så jeg kan få noget mig. Fordi sidste gang, jeg optog vi jo i... What fuck? 2 timer. Ej, ja, lidt over faktisk. 2 timer og 15 minutter eller sådan noget, gør vi ikke? Jo. Det blev det også lige præcis til gode 3, eller nej, ikke 3 afsnit, 9 afsnit var det. Ja. Og jeg har fiflet med regeringen sådan for hver afsnit, synes jeg, og det bliver da bare bedre og bedre jo. Det er jo godt. I hvert fald efter min mening. Jeg håber, at vores viewers nyder det lige så meget, som vi gør. Ja, det er fandme hyggeligt. Jeg elsker altså virkelig det her minimap, jeg har op. Det får det virkelig, hvor det her område til at se fedt ud. Altså Rasmus, næste gang du kommer hjem til mig, ikke? Ja. Så ud, så må du så gerne lige hjælpe mig med at installere det der. Jamen, det skal jeg nok hjælpe med jo. Jeg har jo læseferie nu. Ja, det er rigtigt. Og jeg skal ikke op i de sværeste prøver og sådan noget, så jeg behøver ikke, at jeg sådan studerer ret meget. Det er cool. Jeg har... På tirsdag, der har jeg skriftlig engelsk. Og onsdag til fredag, der skal jeg arbejde med erhvervscase. Og så og næste mandag igen skal jeg til Aarhus på studietur. Og onsdagen en uge efter, der skal jeg fremlægge erhvervscase. Tirsdagen efter, så skal jeg aflevere bøger. Og onsdagen efter skal jeg op i mundtlig dansk. Og til fredag den 28. juni, der skal jeg så aflevere et selvskrevet emne. Sådan kommer jeg op herfra. Så det skulle være nemt nok. Jeg er yeah. Fuld. Steffen, vi skal spise. Hvorfor fanden lægger det så meget lige nu? Nå, jeg for helvede, vi skal spise. Yes, jeg har spist lige nu. Men vi skal sove. Jeg for helvede. Jeg var lige nede og finde noget kul. Hvad fuck sker der for det her lag lige nu? Det må bare være, det var de her modsat, som sænker det lidt. Men så sent som i går, så havde jeg også lige fået ny skærm og ny mus. Nå ja, Rasmus, hvordan går det med det? Det går da fint, altså. Den nye skærm, den er ret lille i forhold til den anden, men jeg har fået det tilpasset rimelig fint. Ja. Og min mus, den skal jeg lige lære at kende, altså. Jeg synes stadig, det er pisse irriterende, at jeg skal bruge ledning nu. Jeg har købt sådan en Razer-mus, som jeg var på tilbud til 177 eller sådan noget. Det er fandme godt. Så den skal lige blive vant til at bruge, men ellers så virker den lidt fint nok indtil videre jo. Kunne være, jeg skulle sætte lyden lidt op her. Hvad det hedder? Jeg skal altså lige finde noget, hvor jeg kan slå ihjel, så det jeg kan få noget med. Jeg har fundet... Der var vist en stor kyllingeorgie herovre, som jeg kunne gå hen og føre hen til vores kyllingefarm, så får vi lidt fremmed. Ja, fordi der er nemlig kun 2 voksne. Så får vi fremmed vores produktion lidt. Ja. For vi planlægger at starte egen virksomhed, ikke? Det gør vi nemlig. En kyllingevirksomhed. Ja. Der er baseret på kyllinger. Som sælger... kyllingen og et æg. Fandt du en? Ja, der er mange kyllinger her. Okay, eller, der er 2. Så skal jeg finde en til dig. Fuck, jeg har nemlig det der seeds. Hvor er det godt, mand. Hallo, du kaldte det sæd sidste gang. Hold lige til manuskriftet. Ja, okay, det sæd. Kom her, små gullebukker. Nej, det var kuglinger. Kuglinger og gullebukker. Det er små søde kuglinger. Kom her, kuglinger. Kom her, kælinger, mand. Det kunne være, at vi skulle... snart få lavet nogle montages eller sådan noget, for vi har allerede haft øjeblikke her i Minecraft, som folk har kunne lide, og vi så også selv har personligt har kunne lide. Ja. Så måske for hver 10. afsnit, eller 15. eller 20. kan vi lave en montage af, hvad der er sket, eller måske for hver session. Den ene, den faldt ned. Hvor ned? Ned i en grotte. Ja, der må den leve henne nu. Ja. Men jeg fandt en kyllingorgie her en sidste gang, så lad os lige prøve at se på den. Au. Jeg kan se ved vinen på minimappen her. Ej, her er kyllingorgien. Der var 1 kylling, der var 2 kylling, der var 3 kylling, der var 4 kylling, der har fundet 4 kyllinger. Nice. Jeg elsker det der i de sidste par episoder der. Jeg tror det var det 8. eller 9. episode der, hvor den blev så sur over de køer.
De var jo pisse irriterende. Der er mange høns nu. Og der var der også en, som kommenterede på, at han godt kunne lide det. Så det skal nok med i den montage, der vi synes, I laver en. Altså, I bruger må da endelig komme med forslag til, til hvor vi skal lave montage hen og sådan noget. Kom kylling, unger, jeg zoomer ind på jer, hvor I sidder. Det kunne bare være fedt. Ja, fedt tidspunkt for mit headset at dø. Rasmus, det vil sige, at du kan ikke høre mig nu. Jo, det kan jeg, men det siger bare bip, bip, bip hver femte sekund eller sådan noget. Ej, jeg vil ellers lige til at svine dig til og alt muligt. Så nu har jeg ikke trådløst på mere. Og nu skal jeg rykke mig tættere ind. Hold op. Hvad fanden gjorde det? Ej, for helvede, jeg skulle have startet den der kylling. Fucking lort. Jeg har fået 3 æg nu, og der er 4 kyllinger efter mig. Hvor jeg dog hader at være forbundet til en ledning her nu. Åh. Kom kyllinger. Kylde. Ej, de er så søde, når man zoomer helt ind på den. Så er det bare en plaske, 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 plaske. Plaske, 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 plaske. Kylling! Raw chicken. Yes, yes, I want this raw chicken in my mouth. No, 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 cook it. Ja, det er også det, jeg vil. Det var godt, du sagde bare, at du havde en rå kylling i munden. Hva? Du sagde bare, at du havde en rå kylling i munden. Ja, men det er også, jeg siger mange ting, der ikke passer. For du er heller ikke i virkeligheden Ubuntu Health Guy. Den kendte Ubuntu Health Guy jo. Det er du ikke. Nej, nej. De kalder mig i virkeligheden Måns. Ja, undtagen mig. Måns Bildemarker. Bildemarker. Der er bare... Åh, jeg har fundet en kylling. Har jeg noget sæd? Det har jeg. Sæd? Der er 2 kyllinger! Der er 3 kyllinger! Du har ikke slået min, jeg har 4. Og en, der kigger ind i jorden og ikke gider følge efter mig. Følg efter mig. Der er en her, der prøver at komme sådan der. Kom så, gulling. Kom nu, jeg giver dig et godt hjem. Kom nu. Og kæft, det ser sjovt ud. Kom så, gulling. Her. Kom så, gulling. Gulling, gulling, gulling. Gulling, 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 gulling. Ja, jeg er så dygtig. Og der er mange køer derinde også. Yes. Så også nu, hvor vi sidder på hver vores værelse nu, så skal jeg også tage hjem til dig nu og hente de optagelser, du har. Nå ja, det er rigtigt. For det kan jo ikke være i Dropbox. Nej. Ja. Hvor? Der er en, der stikker i. Hold da op. Lad os se, om jeg bliver sur på dem her også. Kæft, man, det tager lang tid med de her lorte kyllinger. Så skulle du bruge køerne. Hold da op. For helvede nu. Ej, tak for det ikke. Kuling. Kuling, kom her. Lad nu være med. Hallo, Kuling. Hallo, se her. Se, ja. Ja, det er fint. Kom her, Kuling. Så når jeg kommer forbi og henter dine optagelser, så kan jeg jo også få installeret de mods der, hvis der er tid til det. Ja. Hvorfor stikker du af hele tiden? Hold da op, mand. Den her episode, den er bare om at hente mad. Hallo, du kan ikke omtale på den måde. Jeg kigger ind i røven på den nu. Så nej, så... Nej, jeg er helt zoomet ind på den røv, så vendte den sig om. Kunne tak for endnu det æg. Jeg har 6 æg nu, efter at prøve at forsøge at få dem herover nu. Dem er væk. Fuck det shit. Fuck det shit. Nu er der kun 1. Nej, der er 2. Kom så. Hey, der er 3! Kom så. Jeg er lige her.